Med HomeConnect kan du lade din app vurdere, hvilket program, der passer bedst til din service. Du skal blot fortælle, hvilken type service, der hovedsageligt er i maskinen, og så lad appen finde det rette program og start programmet direkte fra din app. Du kan til enhver tid følge med i, hvor langt din opvask er, og sætter du pris på ren service til tiden, kan du sætte opvasken i gang fra arbejdet eller mens du er ude at spise, så du altid kommer hjem til ren service.